Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til endnu en Squad Building Challenge video her på kanalen. I dag er det så ikke bare en hvilken som helst Squad Building Challenge video, det er altså en Squad Building Challenge video med Lucas Moura. Jeg ved godt, folk på YouTube har allerede lavet ham. Jeg kunne have lavet ham for eksempel, video med det og så videre. Men jeg tænkte, jeg selv ville gøre det, fordi why not? Det kunne være hyggeligt, det kunne være sjovt lige at lave ham. Også fordi hans kort bare er sindssygt, og så har man også det kort for evigt, kan man sige. Så ligger det altid i klubben. Og jeg tror sindssygt godt, jeg kan. Jeg har rimelig mange spillere i klubben til det. Det eneste problem, det er selvfølgelig, at der er nok nogle great gange, jeg skal ud og købe spillere, og der har jeg nok ikke nok coins, så det må vi tage, som det kommer. I hvert fald, jeg tænker, vi hopper ind i det direkte. Vi har den første her. Hov, første rammer skal vi lige se. Hvad packs kan man få? Premium jumbo guldpakke. Ja. En sjælden guldpakke, okay. En spiller guldpakke og en premium guldpakke og en spillerdragt. Okay, så er ikke ligefrem sådan de vildeste rewards, men altså, hey, okay. It counts. Så vi har den første her, du skal bruge præcis 11 Premier League spillere, max 3 nationaliteter, minimum 3 sjældne spillere, 80 i, hvad hedder det, vurdering og 90 i hotdown. Så det er jo ret obvious, vi kigger bare i Premier League, jamen hvad har vi? Det der er lidt ærgerligt, det er, at vi kan ikke bruge sådan nogen som Danny Rose, fordi der er en med Spurs bagefter os, så derfor er jeg nødt til at bruge Danny Rose i den i stedet for. Så derfor gemmer vi lige på ham. Vi kan tage Giroud, vi kan bruge Young, Ake, Dini, Sturridge, Tosun, Form, Adrian, og så videre. Vi kan bruge James Milner går sådan set også. Vi kan bruge Laporte, selvom jeg har ham på mit hold, men altså whatever. Dembélé måske til næste squad building challenge. Det ved jeg ikke, han er ret høj rated, hvis vi smider mænd alligevel. Vi burde egentlig også bare lige smide Davis ind. Ikke ham her. Davis, ja tak. Og så kunne vi egentlig også sådan set godt bare smide, Danny Rose ind. Så må vi se, hvor langt vi kommer med det her i hvert fald. Men det der sådan set er, det der er lidt træls, det er, at der er de her max 3 nationaliteter. Så vi må jo finde ud af fra starten af, jamen okay, hvilke nationaliteter vil vi helst bruge? Og den ret obvious at køre med, det er vel nok Holland først og fremmest, fordi der har vi allerede 2 spillere fra. Og så måske England selvfølgelig er vel også ret oplagt, vil jeg nok sige. Smide Young ind herop, og vi kan smide James Milner ind på midtbanen der. Og ja, så er vi jo så allerede lidt fucked. Hvis vi nu smider Rose ind her, så kan vi bruge ham til den næste squad building chance. Vi skal bruge 2 Spurs-spillere, så der kan vi jo sådan set køre med Dembélé og Ben Davis. Det kunne man jo egentlig godt måske. Og så den tredje nation, det må vel være fransk. Altså den er vel lidt obvious, fordi der har vi Laporte, og vi har vi har selvfølgelig Olivier Giroud. Det tror jeg sådan set godt kan gå. Vi har Stini, kan vi egentlig også godt smide ind. Jeg tror sådan set ikke, at det med Holland bliver noget problem, selvom vi gør det sådan her. Så skal vi sådan set bare have 2 defensive midtbanespillere. Vi har allerede alle de sjældne spillere, vi skal bruge mere end rigeligt endda. Vi skal sådan set bare have fat i 2 spillere nu til CDM. Så ja, lad os kigge først og fremmest, hvad der er her. Hvis min klub har selvfølgelig ikke nogen konceptspillere. Okay, jamen lad os se, defensive midtbanespillere. Dyer bliver det nok ikke, fordi han går nok for lidt, siden han er englænder. Måske Dyer. Det kunne også være sådan en som Morgan Schneiderlin. Morgan Schneiderlin er faktisk fantastisk at bruge. Franskmand passer fint ind. Og til den anden CDM her, der kunne vi jo passende køre med. Igen skal vi lige ind og kigge. Måske Jordan Henderson kunne måske godt være. Måske kunne sagtens gå sådan set. Lad os se, hvad der lige er at vælge imellem. Ham her, Hawk her, jeg ved ikke, om det giver nok rating så. Okay, det går faktisk op. Nå, men så skal vi sådan set bare ud og fatte de 2. Og således ser det ud. Og vi er altså hermed done med allerede den første af de her 4 Squad Building Challenges. Det var faktisk overraskende nemt. Lad os hoppe til den næste her. Igen, vi skal bruge 2 Spurs-spillere, vi skal bruge 4 Premier League-spillere. Så ja, nu har vi lige smidt en helvedes masse af dem væk, så nu må vi se, hvor langt vi når. Hvis vi sådan set bare smider alle dem, inden vi egentlig har Moreno. Vi kan jo sådan set passende også bruge Ben Davis, Robertson og Sané bruger jeg på mit hold sammen med Fernandinho. Ham her er trade-spiller, sammen bruger jeg heller ikke. Så okay, jamen den opviser jo selvfølgelig først og fremmest Dembélé. Selvom han, problemet med Dembélé, det er, at han går for sindssygt meget. Altså jeg kan ikke sælge ham, fordi han er låst i klubben, men stadigvæk, altså hvis jeg nu vil bruge ham selv på mit hold på et tidspunkt, så er det jo sindssygt oplagt at bruge ham. Så jeg ved det sgu egentlig ikke helt. Vi kan lige prøve at se, hvor langt vi når sådan her, først og fremmest, måske. Hvem kunne man ellers, hvis vi nu kører, det kunne vi jo egentlig godt, hvis vi kører Tosun her, vi gør. Og så kører vi Moreno herude, fordi så har vi sådan set alle Premier League spillere, vi skal bruge. Det kunne vi sådan set godt. Spørgsmålet, om det giver mere kæmpe, hvis vi gør sådan her.
Nej, det gør vi. Det får vi ikke noget af. Okay. Ja, men så er spørgsmålet, fordi vi skal bruge ret høj rating. Så måske kan vi se, om vi har en belgisk, vi kan gøre. Måske. Eller måske ikke rigtigt. Nej, okay. Vi har Chatley. Det er sådan set det bedste, men så tror jeg sgu ikke. Så tror jeg sgu, vi får lidt presset med Kjem her, to be honest. Vi kan godt prøve. Lad os prøve at køre noget lige andet på den midtbane der. Lad os se, hvor langt vi når, sådan set. Så kører CDM. Vi har ikke nogen CDM, så allerede der er vi ret fucked. Vi kan godt køre Grenier herop, og så sådan der. Har vi nogen, ja, har vi nogen CB'er? Vi har Kimpembe. Ham kommer jeg ikke til at smide væk. Okay, se. Så nu er vi lidt fucked. Fordi hvis vi slet ikke har nogen fra Frankrig overhovedet, jamen så når vi sgu ikke rigtig langt. Så det bliver nok ikke den franske liga. Hvad med Serie A? Har vi noget der? Der har vi faktisk masser. Okay, vi kunne jo godt gøre sådan her. Måske. Lad os se, hvor langt vi når først og fremmest på de første her. Hvis vi ikke gør. Smid Isai herud. Caldara. Har vi en keeper, please? Vi har Consigli. Ja, okay. Det kan vi jo sgu egentlig godt gøre, for så tror jeg rent faktisk, det lige før det går op, hvis vi bare har nok spillere selvfølgelig fra den. Italienske liga, det får vi så at se nu. Insonsi bruger jeg på mit hold, men altså, jeg gætter, man kunne godt smide ham ind. Lad os lige se over det, om vi har andre måske. Vi har Cristante, og vi har også Boateng. Hvis vi nu smider Cristante herud, så hvor meget har vi så nu? Det tror jeg sgu egentlig godt kan gå. Og så hvis vi bare kører med Insonsi her, skal vi lige se. Vi mangler stadig lidt hold om. Okay, og det er fordi, vi slet ikke får nok herude. Well, that sucks. 12 seconds later. Oh, okay. well, det var godt, vi fandt ud af det der, inden jeg begyndte på alt muligt andet shit. Okay, så det jeg kom til at gøre, det var, at jeg vil tænke, okay, men så kører vi bare ren italiensk for Serie A, for så skal vi nok få alt det grønne links, vi har brug for. Så jeg starter med lige at smide ham herinde på midtbanen her, for så vil jeg gå ud og købe en ny højre midt. Og så går det op. Fordi det giver jo sig selv, fordi ja, han får jo fuld kæm ved at være herude i Cristante. Fordi bare så her der får han jo fucking 4. Her der får han altså 10. Og hvad hedder det, Boateng er kun ned på 7 fra 4, på 4 fra 7 af. Og samtidig så får, hvad hedder han, Ansonsi også den fuld kæm, han skal have. Så det er jo perfekt. Nu har jeg så lige en anden ting, jeg vil gøre. Og det er måske sådan, vi så godt kan nøjes med ikke at bruge den billede. Fordi han er måske lidt for god til bare at smide væk. Hvis vi nu kører ind og finder en anden Spurs midtbanespiller, det burde vi sgu egentlig godt kunne, uden at det trækker vores rating helt ned. Hvad hvis vi kører med Dembélé inden? Fuck. Okay, det er ikke nok. Der må være et eller andet, vi kan gøre. Hvis vi nu kører, hvad med bare generelt midtbanespillere fra Spurs? Kom så med, EA. Vi har, jeg tror egentlig godt sådan en som Wanyama. Er han høj nok rated? Så går det op. Så mangler vi bare en kæm. Men vi kan selvfølgelig bare lade ham om fra en CDM til en CM, så perfekt, sådan der. Og så burde jeg meget gerne have et kort også i min klub, okay, jeg har ikke en klub, der kan gøre til en CM. Goddammit, vi skal lige ud og købe lidt mere. Så kører vi. Wanyama, Victor Wanyama, skifter ham til en CM, og vi er hermed done med den næste squad building challenge. Okay, så langt så godt, halvvejs der, vi hopper videre til Brasilien her. Og her tror jeg igen også, at vi nok får ret nemt at være klare den, udover selvfølgelig lige det, man skal bruge rating. Vi får se max 4 spillere fra samme liga, så vi skal ud i et hybrid. Vi skal bruge minimum 3 brasilianske spillere. Det jeg starter med at gøre, det er, at jeg bare smider alle brasilianske spillere, jeg har liggende. Udover selvfølgelig Fernandinho, og selvfølgelig Gab eller Juan Ressus, for ham bruger jeg på mit hold. Jeg bruger faktisk også Vendel på mit hold. Vi kan ikke også bare smide dem ind alligevel, fordi det er så cheap, så I skal bare købe dem igen, hvis det endelig er. Vi har også Botegin locked, og vi har Fernando locked. Så ja, igen, det der med rating kan godt blive lidt et problem, så hvis vi nu kører med, lad os sige, vi gør sådan her. Kunne det måske gå op? Og så kører vi med sådan en som Danilo her. I don't know. Så skal vi sådan set bare have fat i først og fremmest, hvis vi kører noget Liga Nos herover måske. Lad os prøve at gå ned til den portugisiske liga. Lad os se, hvor langt vi når. Okay, vi når ikke særlig langt. Okay, vi har ham her. Måske kan han bruges. Selvom vi ikke får rigtig meget god rating på ham. Det ved jeg sgu egentlig ikke helt. Den franske liga, den brugte vi sådan set lige før. Eller nej, det gjorde vi ikke. Vi ville have brugt den. Måske kan vi godt køre med den herude. Nasser Chatley der. Barica. Ja, vi får overhovedet ikke nok rating ud af det her. Hold nu kæft, mand. Okay, så der skal sgu lidt andre midler til.
Lad os se, hvor vi har nogle højt rated spillere henne, først og fremmest. Premier League kan vi ikke rigtig bruge. Serie har vi lige brugt. Bundesliga måske. Der kunne godt ligge noget. Piszczek. Ulrich. Ham her. Ham her. Og der bruger vi. Nu smider vi Partey ud. Det skal vi heller ikke. Ved du hvad? Vi kunne egentlig godt prøve at gøre det sådan måske. Har vi nogle spillere, palæstinensiske spillere fra Bundesligaen? Det har vi faktisk her. Vi kunne sgu egentlig godt prøve at køre med det så. Så hvis vi fjerner ham her. Fjerner Chatley. Og så kører vi i stedet for Ulrich. Ham herude. Vi kører Brooks, Fugt, eller Pavard måske er bedre faktisk. Shit, så har vi allerede, så har vi for mange spillere fra Bundesligaen. Shit, det er jo heller ikke godt. Jamen, så kan vi lige godt smide, så smider vi ham her væk. Og så kører vi i stedet for. Shit, det bliver sgu ret, det bliver ret besværligt det her, kan jeg egentlig godt se nu. Hvis vi nu gør sådan her. Nej, Pato han fucker os op, fordi han er fra en dårlig liga. Vi kan ikke linke ham op med nogen som helst. Vi kan køre Fernando her i stedet for måske. Det ved jeg sgu egentlig heller ikke. Ja, det er sgu lidt noget skidt det her. Hvis vi nu gør sådan her. Sådan der. Så fjerner vi ham her i stedet for. Så skal vi sådan set bare have en højreback for Porto. Det kan vi jo godt klare. Så skal vi lige gå ned og finde dem. Porto, hvor har vi dem henne? Og der står FC Porto. My bad. Konceptspiller. Shit, de har ikke mange gode. Okay. Stadigvæk. Vi holder vores håb højt endnu. Ja. Måske skal vi bare køre en helt tredje liga herop så. I venstre side. Og se om det kunne gå op. Det kan vi måske godt prøve. Fordi vi kan jo sådan set bare kigge. Jamen hvad har vi ellers? Lad os se hvad har vi i La Liga for eksempel. Der har vi. Ja, okay, jeg prøver lige det her. Raul Garcia, Vitolo, og så kører vi sgu egentlig bare ham der Togo. Jeg ved ikke, om vi har nogen bedre i låste måske. Lad os lige kigge, om vi har det. Nej. Okay, men så hvis vi nu kører ham heroppe, så Togo Ekambi. Hvor langt er vi så? Så det er sådan set bare rating, der mangler. Okay. Ja. Yeah. Well, okay, det lykkedes mig rent faktisk at få det løst. Så jeg kan ikke engang rigtig huske, hvordan fandt mit hold så ud lige før. Det jeg i hvert fald fandt ud af, det er. Vi bruger i stedet for nogle brasilianske spillere hernede, laver ren fra den tyrkiske liga ved de her tre her, og så selvfølgelig lige for Botegin lagt ind også. Kører vi sygt ud på venstrebakken her, højt rated tysk centerback, den er meget nem. Og så kørte vi i stedet for ham her ud på højre angriber, fordi så skal vi sådan set bare have en spansk angriber, der var højt rated op på angriberen. Og så gav det nok rating og kemi. Så ja, vi skal sådan set bare købe de her spillere, og så vender jeg tilbage. Og det er altså hermed. Og så done. Så vi sender altså det her ind, completer den her squad building challenge, og vi har altså kun én tilbage, før vi er done, og vi er nået dertil, hvor vi skal være. Så vi kan se her, det gode i den her, det er, at man skal ikke bruge nogen rating, du skal bare bruge ren guldspillere. Minimum, eller hvad hedder det, maksimum 3 spillere fra samme liga, maksimum 3 spillere fra samme nation, og det skal altså sørge for at link op med, hvad hedder det, selvfølgelig Lukas her på Offensive Mid. Så ja, det skal nok blive rigtig, rigtig, rigtig spændende. Allerede fra start af kan jeg sige, vi er jo nok lidt fuck, fordi vi har brugt rigtig mange af vores Premier League-spillere. Som I kan se. Så ja, i stedet for skal vi måske ud og bruge noget brasiliansk. Det kunne vi jo sådan set godt, hvis vi kørte Pato Suarez. Hvad har vi ellers? Ham her, ham her. Altså allerede der er det jo sådan set ret godt. Vi er som sagt max 4 spillere fra samme nation. Så hvis vi nu kører sådan her. Vi kører sådan der. Og vi smider en Suarez op på strikerpladsen der. Så det er jo sådan set done det øverste op allerede der, kan man sige. Så kan vi jo begynde at køre ned med noget, eventuelt noget. Det ved jeg ikke, hvad har vi sådan set? Hvad har vi stadig noget tyrkisk liga måske? Vi har en serien, vi har Medel. Han kan jo godt linke op der faktisk. Så får Morosso også fuld kemi. Kan vi køre videre med den tyrkiske liga? Ikke lige umiddelbart, tror jeg. Vi kan køre Skertelen. Men altså, det er så også bare, altså det er sgu ret højt rated spillere, vi bruger der. Det ved jeg sgu ikke rigtigt, om det er det værd. Nu ser vi lige hurtigt på det. Hvad med fra den franske liga? Der ved jeg godt, at vi ikke havde sådan ligefrem det største udvalg, da vi kiggede tidligere. Måske har vi, vi har ham her, han kunne sgu egentlig godt gå. Barreca, yes, ja tak. Vi kunne sådan set også godt bruge en keeper. Vi kan også godt bruge ham her og ham her. Måske ham her. Men hvorfor gik den sådan her? Måske ham her, det ved jeg ikke. Nu smider vi sådan set bare lige alle, jeg kan finde. Og en keeper. Okay. Så hvis vi nu kører sådan her og Barreca, så har vi 3 for samme liga. Fuck, jeg troede det var 4 for samme liga man måtte have.
Well, shit. Okay, jeg tror stadig godt, det kan gå op. Hvis, så vi, så er vi måske nødt til at gøre sådan her i stedet for. Vi gør sådan her. Så kan vi jo smide skærtel herud. Lad os se, hvor langt vi når på det så. Fordi så kører vi i stedet for... ja, hvad fanden gør vi så i stedet for? Vi kan også gøre det sådan her måske. Fordi så kan vi køre dem herud. Ja. Okay. Måske, og så kører vi Barrika. Og... En Dombele. Fuck, vi er stadig lidt fucked. Her, to be honest. Ja. Yeah. Well, hey, vi fik det taget op. Okay. Det jeg gjorde, det er selvfølgelig, vi ved, jeg har alt det med heroppe. I stedet for tænker jeg, jamen, hvorfor linker vi ikke bare ned til noget Premier League hernede? Chalupa. Og så kan vi smide Kiko Femina ind i, ned på højrebakken, fordi så får han fuld cam. Man kunne sådan set også godt have fået ham her på fuld cam, hvis man nu havde taget en fra Spurs, for eksempel. Altså bare så, at han fik et grønt link med hvad hedder det, Lucas herop, så kunne han jo sådan set også godt have fået 9 kæmpe. Så hvis jeg, der sidder derude måske, og har brug for lidt mere kæmpe på jeres spillere, fordi I ikke har alt det her loyalty her, så kunne I jo sagtens gøre det på den måde. Så kørte jeg sådan set bare, som jeg også ved, jeg kørte den her lille franske liga hernede. Og så tænkte jeg, ved du hvad, fuck it, hvis vi bare kører fuld tysk bundesliga, altså fuld tysker og bundesliga spiller hernede, så får alle sammen der jo fuld kemi. Plus hvis vi går ud og køber den her måde, man får han den her ekstra loyalty kæmpe, fordi at han får 2 grønne links. Så det er jo perfekt. Så vi skal sådan set bare ud og hente spillerne. And we did it. Jeg skal lige have en anden keeper, fordi jeg fandt en, der kostede sådan 350 coins i stedet for ham her Sholov her. Oh well, we fucking did it. For det første, rigtig hurtigt. For det andet, utroligt billigt. Hvad var det, jeg startede på? Sådan 25.000 coins. Vi kan se det her, Lucas Moura er altså klaret op i forhold til os her med det der kort i klubben. Holy fuck, jeg glæder mig til at prøve det. Og der kommer, oh wow, okay, der kommer en lille fin animation også. Ja, ja, det der, I'll take it. Tak fordi I basically bare giver mig en gratis thumbnail i stedet for at jeg skal selv til at sidde og lave alt det der. Mange tak. Kommer han også løbe ned, og han kommer gå ned. Ja, kom nu, man. Modern spiller Premier League, let's go, baby. What a fucking card. Well, I'll take that. Får man altså klubben, vi får også de her Premier League hjemmebanetrøjer, eller hvad hedder det? Ja, hjemmebanetrøjer hedder det rent faktisk sådan set. I'll take that. Sender ham til klubben, Lukas. Sindssygt godt kort. Altså, det er faktisk ret insane. Og som sagt, det var mega billigt. Jeg startede på næsten 25.000 coins. Ikke engang 25.000 coins. Jeg har så klart den her på sådan ikke engang 13.000 coins. 13.000 coins for det første. For det kort, vi lige så, er insane. Og så for 4 af de her packs også. Det er ret... Rigtig, det er i hvert fald ret godt givet ud, lad os bare sige det sådan. Men altså ja, lad os da bare hoppe ind i pakkerne med det samme. Vi tager den første premium guldpakke her. Let's go, lad os se, hvad vi får. Jeg forventer, altså det er jo en premium guldpakke, så man kan ikke forvente så meget af den. Vi får bare en spansk målmand. Det ligner, vi får Kiko Casilla. Nå ja, altså okay. Fair enough. Ellers ikke noget specielt. Nej, ikke rigtig noget specielt. Vi sender, trupvendes. Det er faktisk rimelig decent. Sender det her til klubben, vi redeemer de her 1000 coins, og vi sender, eller vi kviseller i hvert fald resten. Så har vi den næste, jeg tror vi tager den her spillerguldpakke her, fordi vi får kun én sjældent i, så sådan chancen for at få noget godt. Altså du får 12 spillere i den, altså så får du nok bare ikke noget særligt godt. Okay, vi får så, okay, den ene sjældent spiller vi får ender sig med at blive et board. Det er så Pepe Reina, okay, well, altså det er jo egentlig ret decent, fordi som sagt, vi får kun én sjældent spiller, og den så sjældent spiller vælger at blive den højst rated. Det er aftægt, der er der, yes. Send den til klubben. Håber videre til næste pack. En lidt mere spændende pack, forhåbentlig. Premier guldpakke. Lad os se, hvad vi får. Endnu et board måske. Skal vi fortsætte steamen? Kom med det, EA. Eller vi får Brooks. Som jeg lige har brugt i den der SBC. Så vi får ham der tilbage. Yay. Nå, okay. Det var ret shit. Ellers, ikke noget specielt i den. At all. Sender bare tingene til klubben, som vi kan bruge. De her to kan vi sælge for en trophy ved Victor Ruiz. Nå ja, okay så. Ellers, en pack tilbage. Det skal være nu, hvis der er en sjældent guldpakke. 12 kort, 12 guldkort, 12 sjældne. Lad os se, hvad vi får. Kom med det, EA. Why you gotta do this to me, EA? Well, hey, vi får det. Okay. Spiller valg 81-3 i visualiseringen. Nå ja. Jamen, okay den. Ja.
okay, ikke ligefrem det bedste. Måske en Consigli kunne være fin. Mounier? Går Mounier for noget? Jeg ved faktisk ikke, om Mounier han går for noget. Det vil jeg lige hurtigt tjekke. Holy shit, Mounier går for 6k. Jamen okay, give me that. Okay, mange tak, yay. Sådan vil man få noget godt alligevel. Yay. Det var faktisk rigtig decent. Det vil faktisk sige, at sådan halvdelen af vores squad bane tjener tjent hjem. Ja, okay. Giv mig ellers alle tingene i klubben. Den her sætter måske for noget. Benedetto. Giv mig de ting i klubben. Og vi er altså done med den video. Well, det var altså det for den her video her. Jeg håber, at I nytter at se med alle sammen. Hvis I har, så vil jeg sætte utrolig stor pris på, hvis I vil gå ned lige og smide et like på videoen. Det betyder virkelig, virkelig, virkelig meget for mig. Hvis I er nye her på kanalen og ikke er subscribed endnu, så kan jeg også lige gå ned og trykke på den lille søde røde knap under videoen. Og så er I så subscribed. Det vil jeg sætte utrolig stor pris på. Udover det, så vil jeg gerne sige en tusind tak, fordi at I smed alle sammen. Og vi ses.